alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til It Takes Two med Trending! Halløj, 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 halløj. I dag, eller nu her, der er vi på sådan, okay, ja, vi har en kæmpe her, og jeg kan gå på gård og på loft og sådan noget. Vi er i gang med et space-eventyr, sådan et rumme-eventyr, og jeg tramper lige på Trending her dø. Så, okay. Så tramper okay, jeg bare på dig. Okay. Men vi er ved et eller andet her. Ja, altså vi er ude i rummet. Hvor det legetøj, vi har købt til Rose, er ved at slå os ihjel. Det er ikke fordi så godt. Vi vil have en 10 grader, og det vil han ikke have. Og jeg kommer altså først ind i portalen. Ja, jeg kommer først ud, så. Men naha, jeg finder det her. Sådan. Ja. Hvad? Cool. Jeg fandt ud af, at man kunne hoppe først. Du var bare derhenne først. Så hop. Sådan der. Jeg kommer først. Nå. Ja, du startede krigen. Jeg kan ikke komme op nu. Og der er en raket her. Ja, de er sjove. De går lidt i stykker. Au. Ja. Kan man komme derover? Når man kan hoppe herned. Nice. Tror jeg. Uff. Maybe? Nej. Eller jeg ved det ikke. Det virker som om man burde kunne. Man kan også komme op her, hvis man kan. Nu skal det bare til pynt. Nej, det er løgn, jeg fangede heromme. Okay. Så må du hellere... Ja. Sådan der. Ja, måske er det bare til pynt. Jo, overhovedet ikke bare til pynt. Jeg er på vej. Altså, prøv at se. Det her, det ser da mere rigtigt ud, end det du laver. Rigtigt. Ej, jeg faldt ned. Men jeg tror bare, der er noget deroppe. Men jeg ved ikke, om vi skal bruge det til noget. Det er også lige meget. Jeg går op. Ja. Wee-hee, woohoo, wow. Sådan der. Ring. No! Løgn. Jeg gjorde det ved sidste. Hey, jeg klarede den. Ej, snyd. Jeg gjorde det så også kun ved nummer to. Så. Og den første. Oh my god, jeg tror, du skal få mig til at flyve op. Jeg skal blive kæmpe stor. Ja, fedt. Jeg har altid gerne vil prøve det her. Så. Det kan også være, at jeg skal op og lave parkour. Ej, det ved jeg ikke. Kan jeg det? Haha! I'm here. Okay, er klar? Kommer til at springe. Skal jeg stå her? Nå, men jeg tror måske, du skal... Jo, okay. Er der ikke et sted, du kan gå op? Jeg ved det ikke. Det tror jeg ikke. Nej, det skal jeg sådan... Skal jeg prøve at gå hen i den anden ende og fyre mig op? Det var sådan her. Okay. Så siger, kan du komme op her, eller hvad? Jeg kan ikke komme op. Måske er det mig, der skal fyre dig afsted, så du kan blive kæmpe. Jamen, det tror jeg. Ja, det tror jeg. Så skal jeg lige blive lille bitter. Okay, er du klar? Ja. Wow! Oh my god! okay. Jeg tror, du skal være normalt størst. Det tror jeg også. Fedt ud. Okay, det var ikke godt. Okay. Jeg kan ikke. Nej, så må det være mig, der skal gøre det. Ja, det tror jeg. Jeg må kunne gøre et eller andet. Måske kan jeg hoppe deroppe, før du kommer derned. Ja. Sådan der. Okay. Nå, jeg kan løbe herover det. Ej, det skulle du da bare gjort. Sådan. Ja, så det ikke før. Og der er sikkert bare nogen, der tænker, nej, du skal derover. Ja. Yeah. Og se, så her kan jeg, der kan du også komme hen bagefter. Okay, nice. Så jeg skal derover på en eller anden måde. Ja, men hvordan... Skal jeg svinge her? Nej, det kan du ikke. Den er på den forkerte side. Ja, jeg tror, du skal vende på mig der. Du skal på en eller anden måde få mig op. Kan du ikke hoppe højere op på en eller anden måde, og så få sænket den, så jeg kan komme ned? Jeg kan prøve. Jeg kommer lige tilbage, så. Jeg ved det ikke. Jeg synes bare ikke, der er meget, jeg kan gøre. Næ. Men du kan heller ikke hoppe op noget sted, så. Det virker ikke sådan. Ej, det er så mystisk. Jeg kan bare ikke hoppe særlig højt som ham her. Ej, altså... Okay. Jeg tror, jeg ved det. Hvad så? Jeg tror, vi skal være hurtige, så du skal stå på den, fordi så bliver den lidt lavere. Aha. Og så skal du hoppe ned på den, så du ikke står... Fordi du gjorde det på puderne før, jo. Ja. Aha. Ej, oh my. Okay, sådan der. Hvis bare vi havde vidst det for 100 år siden. Ja. Ej, okay. Jeg overvejede nemlig også, om jeg bare skulle hoppe fra den der bombe, eller hvad man siger. Men jeg synes bare, at det var højere ved puderne. Nå, så har vi lært det. Så kom vi endelig igennem her til. Sådan der. Og så kan jeg sige... Og vi skal vente på hinanden her, tror jeg. Er du klar? Jamen, du skal først.
Nå, skal jeg først? Ja, fordi så kommer den op. Du må bare ikke springe videre endnu. Det kan jeg heller ikke. Så vil der også dims under. Okay. Sådan. Sådan der, nu kom den. Sådan der. Nu kører det for os. Efter yes. lige... Lidt at stone... det er mig. Oh my god. Ja, det er din tur. Ja, det er mig. Efter lige at stene lidt, så er vi klar. Ja, mand. Sådan. Go. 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 Sådan der. Hur. Wow. Ej, jeg greb fat i den igen. Sådan. Nice. Hvor skal jeg hen? Oh. Du skal derover til mig. Hvor er du henne? Prøv at kigge efter. Du kan se på den der grønne dut. Hvordan er du kommet derover? Jeg har da hoppet på de der. Nå, jeg har hoppet på... Ej, okay. Det er løgn. Ej, det gjorde det bare ikke. Det er også bare for pinligt, altså. Sådan der. Nu er jeg med. Så. Cool. Er du klar? Yep. Sådan der. Vi yes. gjorde det. Vi er for seje. Jeg kommer først. Jeg troede lige, jeg kunne gøre det. Okay, det er fint nok. Det er fint nok. Jeg har heller ikke behov for at komme først. Okay. Okay, så. Lad os tage den her over med umbrella. Ja, sådan der. Boom. Okay, det ser jeg. Lille bit af mig skal herind. Okay, Kat. Vent. Ej, så render jeg bare rundt og står på dig. Oh nej. Du skal fyre mig afsted. Hvordan det? Ja. Nå, der er et der. Okay, er du klar? Okay. Det ser cool ud. Jamen, du skal dreje mig, tror jeg. Det var tavligt. Nå, okay. Er du klar? Nå, du er ikke klar. Nu er jeg klar. Okay. Jeg tror mere... Ja, det her. Okay. Den der. Hvad? Skal man så gøre det igen? Fordi at nu forsvandt den, agtigt. Det var mig, der åbnede... Jeg kan åbne og lukke dem her, det sker jeg vist på et tidspunkt. Så jeg skal nok flytte den der grønne, når du kommer derned. Okay. Så flyt den grønne, yes. Sådan der, nu giver det mening. Ja, sådan. Okay. Du må også kigge lidt hen på min skærm. Jamen, det er også det, jeg gør. Super. Så jeg kan se, når den grønne skal slås ned. Sådan der, så skal du bare ramme. Lige der. Strike! Yeah! Og vi er glade. Mega glade. Sådan der. Nå, vi har ikke klaret den endnu. Jeg tror lige, vi har klaret. Jeg tror, du skal op ad den der væg. Jeg ikke kan komme op af, vil jeg bare lige sige. Hvor er der? Nå, det tror jeg også, jeg skal. Jamen, så skal du ikke den her vej. Hvorfor skal jeg ikke det? Fordi du skal op ad den væg, jeg ikke kan komme op af. Jamen, væggen, den er her. Nej. Oh. Den her væg. Gud, jeg så bare den, der var deroppe. Det er det, jeg siger. Jeg ser ikke tingene, før det er sent. Okay, sådan der. Jeg skal sådan skyde dig. Nå! Det kan jeg ikke hjælpe dig. Skal du derovre? Nej. Skal du det? Er det den anden vej? Prøv at se. Jeg tror, jeg skal derovre til den anden umbrella. Ja, der. Lidt længere her. Derop. Nej, den anden. Ja, der. Her. Kan du slippe mig igen? Sådan der. Okay. Sådan der. Så har jeg nemlig en væg. Jeg havde ikke lige set, at jeg ikke kunne gå her. Hallo? Hvordan kommer jeg derop? Det ved jeg ikke. Skal jeg bruge den her igen? Nej. Måske. Jamen, jeg tror, du skal stå på sådan en umbrella, før du kan. Hvad? Jeg forstår helt forkert her. Jeg kan ikke mere ved den her, tror jeg. Men jeg skal jo herover. Hvorfor er den her bane så svær? Du skal op. Skal du ikke bare zigzag hop? Gud. Det snakker vi ikke om. Ej, altså. Ej. Hej, nu er du her. Hej. Så sådan der. Nu kan vi komme. Så skal du bare herop. Jeg skal der. Okay. Hvordan er det? Ved du godt, hvordan du gør. Nej, men jeg kigger lige om, det kunne være noget med her. Nej. Jeg kan se dig. Du hænger der på kanten. Jeg chiller bare. Ja, jeg ved ikke, hvordan jeg kommer derop. Hvor er du hen? Du er dernede ved den grønne. Jeg har en knap her. Den skal nok gøre noget. Hvad gør den?
Skete der noget her? Nej. Jeg slukkede nogle laser. Så kan jeg lave den der, for der var laser her før. Au. Når jeg skal blive stående på den. Sådan der. Jeg er klar. Jeg kan lige du var sådan, ups. Så kan vi bare komme ned og... Ja, yeah, man. Måske jeg skulle vente med at gøre mig lille. Du løber ikke så hurtigt. Løber langsomt. Du er så mini. Det er meget sødt. Jeg kan ikke komme ind. Nå, okay, det kan jeg godt. Sådan der. Bum. Jeg havde håbet, jeg havde givet dig sted. Det gør du sikkert på et eller andet tidspunkt. Det håber jeg. Det tror jeg ikke, jeg kan. Men jeg kommer først ind. Nej. Jeg kom først. Tror jeg faktisk, du gjorde. Ja, det tror jeg også, du gjorde. Selvom jeg lige crawlede først. Eller ja, kravlede, jamen, jeg lavede også en fejl først. Okay, hvad mangler vi? Så mangler vi den her over. Stjerne. Der er dine stjerner. Så, den ser cool ud. Nice. Woohoo! Jeg elsker dine sko lyser nede under. Ja, det er mega, fordi de er bare kedelige. Til gengæld, så kan jeg være kæmpe stor. Ja, okay. Okay, det er nok kæmpe dig, der skal i gang her. Jeg skal nok her. Klar igen. Jamen, den. Nej, det er ikke mig. Jeg tror først, vi skal ødelægge et eller andet, før vi kan det måske. Der er noget herovre. Altså, til at starte med, kunne vi måske lave den her klassiske... den her, vi kender. Hallo? Jamen, prøv at se, jeg har et eller andet i hånden. Jeg kan ikke komme ind her. Vi skal have noget først. Wow! Okay. Jeg tror, vi på en eller anden måde skal i strøm. Jamen, prøv at se, jeg tror, den her ting, jeg har i hånden, jeg tror, den skal et eller andet sted her, hvor jeg er på vej hen. Jeg ved ikke helt, hvad jeg laver. Men jeg føler, jeg gør noget godt. Jeg har også en. Jeg tror bare, vi skal finde ud af, hvor strømmen skal føre os hen. Der er også en her. Hvad? Vi skal på en eller anden måde få strømmen herfra. Derover. Ej, jeg er så forvirret. Jeg tror, vi skal finde en masse af dem her. Nå, så skal man bare finde dem? Sæt dem her, sådan så at vi kan få dem til at danne en række, der går herover. Du sagde, der var flere herovre, ikke? Ja, så fjernede jeg bare en fra rækken. Ja, det skulle man ikke gøre, åbenbart. Det var så dumt, ja. Det kan jeg godt se nu. Hvordan kommer jeg ind til den her? Så. Jamen, det er måske mig, der skal det at være lille. Det ligner sådan en hamsterhjul. Ja, det er den nok. Nå, men så når du henter den lange. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Wow! Okay. Jeg har en. Kan jeg så bare hoppe ned her? Var det den her, du tog, den jeg også er på vej til nu? Jeg ved det ikke. Det var en meget lang tur. Ja, den der har jeg taget. Hvor langt kan den her så gå? Det kan ikke gå så langt. Nej, det var godt nok ikke langt. Nå, og så skal jeg måske være lille. Ja, det ligner, jeg skal... Hov. Jeg tror, jeg skal herind. Woo, se mig, jeg er et rumskib! Okay, så må jeg se, om jeg kan finde nogle andre. Der må jo være en del her, alligevel. Wow! Hvor lige advarer mig om, at der var fælder herinde. Det vidste jeg ikke noget om. Det lover jeg. Ammer og halsuk og alt det der. Og alt det der. Sådan der. Så kom, skift. Det er løgn. Og du har den i det mindste sted i hånden. Ja. Jeg skal ikke kigge på, hvad du laver. Så, nej, det... Nå, jeg siger for det, jeg siger for det. Sådan der. Så nu er den i hvert fald inden for... Den nej, skal nok du skal connectes have den, med den, der er du, jorden. Du skal have den herover. Ja, nej, den skal nok... Prøv at se, der er en her nede i jorden. Nej, den skal herover. Nej, prøv at, nu... Nej. Jo, vi skal have den derop. Er du sikker? Prøv at se her. Se, den skal herop. Nej, prøv at se, der er en her nede. Tror du ikke, de skal connectes? Så hvis vi får jeg er altså ret sikker på, at den skal have strøm her. Men du har ret i, hvordan får vi lige den og der? Så, prøv lige at trykke på den der så, med din kæmpe. Nej. Vi skal nok bare ned og have fat i den der på et tidspunkt. Ja. Så den her, den skal sådan så langt herhen, den kan. Og det er sådan, det er... Ja. Aha. Og så... Prøv at sætte den her op. Jeg kan slet ikke få den så langt.
Men jeg ved ikke, om den bliver lidt bedre, når man sætter den ned. Jo. Oh. Hmm. Okay, Cody. You can do this. Der er et eller andet her. Jeg smutter herover. Og så har vi en, der er herover. Sådan. Nå, der kan, det er kun mig, der kan det i hvert fald. Ja, jeg ser ikke ud, som om jeg kan noget der. Ah, det er den på den anden side her, jeg ikke kunne få fat i før. Åh, så skal jeg måske gøre noget her nu. Ja, så du kan åbne for mig. Ja, og klar? Ja. Klar igen. Sådan der. Nice. Jeg elsker, når man dasher den der pokal bare svubber rundt. Okay. Men der må være flere endnu. Jamen, der er nok nogen her om bagved. Har du været her om bagved? Nej, det har jeg faktisk ikke. For hvis jeg kan gå herover, der er noget heroppe. Jeg kan her. Wow! Oh. Der var et hul. Okay. Det er sådan... Åh, oh, prøv at se, der er et eller okay. Så kan jeg komme... Prøv lige at hoppe og gå op hvis på du, den. Hvis du gør dig kæmpe... Nå. Nej, fordi så kan jeg komme ind her. Og så når du er færdig, så skal du gøre dig kæmpe. Ja. Og så kan jeg komme op til den anden. Åh, jeg skal her... Åh, jeg skal flyve rum og kæmpe. Ej! Det er snydt. Det ser vildt cool ud. Ej. Afgang om tre. Nej, nej, jeg har været i gang. Åh, jeg tror du skulle flyve. Nej! Det er løgn. Nej, jeg faldt helt ned. Okay. Men det kører jo godt. Ja. Okay, det skal jeg lige have en gang til. Jamen, jeg skal lige have min først. Okay, jeg venter bare. Ja. Kom raket igen. Afgang om 3, 2, 1. Af 4! Ui! Godt, så lad være med at falde ned den her gang. Okay, så kan du hoppe ned på min. Men jeg ved ikke, om jeg kan være... Jeg sætter den lige der. Ja. Så er jeg klar til at flyve op. Okay, klar? Ja. Åh, jeg var ikke klar. Jeg var slet ikke klar der. Klar. Jeg var klar til at hoppe alt muligt. Nå. Jeg var ikke på. Det var ikke fedt gjort, det der. Okay. Vent, sådan der. Passagerne på. Sådan der. Nice. Så er vi klar. Ja, yeah, man. Så burde det også være det. Så stiller jeg den på den her. Så? Så kan jeg komme herind. Okay, det var svært. Det var virkelig svært. Sådan der. Åh, jeg skal lige vente på dig. Ja, yeah, du skal. Strøm! Ui! Sådan der. Yes! Sådan, var vi gode. Ej, Jeg prøvede. Okay. Åh, så skal vi dreje på den her. Okay. Puff. Ej, for hulen. Jeg fik et chok. Jeg troede, der var et eller andet eksploderet. Det var da også en stjerne. Sådan der. Nice. Tror vi skal slås mod moonballoon? Baboon? Allerede, tror du det? Tror du ikke, der er flere portaler at vente til os? Måske. Hvad er det her? Jeg tror... En gang til. Men jeg ændrer kun den anden. Ja, du må ikke stå på den. Okay, sådan der. Passer de alle sammen? Nå, nu passer de alle sammen. Nu, det tror jeg var mere helt end forstand. Okay. Vent. Du skal bruge den derovre, tror jeg. Jamen, du kan nok kravle ind her. Ja, lige præcis. Men du skal hen på den anden side. Og så... Ja, du skal vente. Du må ikke gøre noget endnu. Jeg skal lige være op. Nu tror jeg, du får lov at give mig stød. Åh, det håber jeg. Nej. Overhovedet ikke. Okay, so this is creepy. No, look. He's tracking her well-being. Yeah, still super creepy. Hey, what does this do? What? No, that can't be right. I mean, she laughs at least a few times every day. We have been arguing a lot recently. Yeah? Okay, but
What about her, her worry, huh? What? No, that can't be right. Nah, I'm sorry. This space monkey toy thing, he doesn't know what he's talking about, okay? Let's just get out of this creepy place. Hey, how about maybe we can, beam ourselves back to Rose from here? No, careful! Yeah, boom, it's working! Doesn't sound like it. Traitors of evil, prepare to die! Oh god, vi skal slås mod ham! Oh my god. Hvordan gør vi så lige det? Det ved jeg ikke. Au. Der er nogle knapper her. Er der knapper? Åh, ja. Jeg tror, man skal have ham til at ramme knapperne, måske. Det gør ondt i trøven, det her, i hvert fald. Okay, han følger kun efter dig. Du skal få ham til at skyde den her, jeg står på. Det er svært at sigte lige nu. Kom så. Yeah! Jeg var nødt til at kigge på din skærm. Okay. Jeg håber, han følger efter dig nu. Wow. Oh my god. Wow! Det er løgn. Hvorfor? Ja. Den abe der skal slappe lidt af. Det er vores datter. Jamen altså. Wow! Hej! Wow! Okay. Vi tager den her. Er det mig, han følger efter igen? Nej, nu er det mig. Men han... Tag den der! Jeg skynder mig! Nej, du tog den forkerte! Kom herover. Det kunne du sagtens sige. Du må du styre, ja. Jeg har været der. Sådan der. Gider han allerede? Nå, nu er det der igen. Han gør det sikkert sværere for hver gang. Det kan være, at banen bliver cuttet. Jeg tror, næste gang, der er det dig. Jeg synes faktisk, du skal dø. Fordi så har du fuld liv, når det er dig, han sigter på. Nej, nu døde jeg. Du må ikke dø! Okay. Det var karma, det der. Det var det virkelig. Men det var fordi, jeg tænkte, at hvis han sigter efter dig... Wow. Tag den her. Okay, jeg kommer. Okay. Jeg er her. Hvad? Den er højere op. Hvordan skal jeg komme derop? Skoene! Nå, er du død! Nu dør jeg! Du må ikke dø! Jeg dør! Jeg er liv! Okay. Nu er han efter mig igen. Jeg kan jo ikke kravle nogen steder her. Jo, du kan! Din sko! Kig på væggen! Jeg tror ikke, jeg kan kravle på den der væg. Jo! Den gule væg! Det er den, du kravler på! Oh my god! Vi kan da ingenting, altså. Okay. Smadre ham! Jeg skal lige ned igen. Det er jo ikke... Øj, sådan der. Okay. Dø! Ja. Du skal tage fat i laseren! Sådan. Nu skyder han mig. Nå. Ej, det lød forkert. Moon baboon. Nu kommer der missiler. Ej, nu stopper det. Den... Ja, bare løb. Bare løb. Vi kan tage dem. Ej, nej, det er løgn. Jeg fløj ned over jorden. Sådan, jeg ramte ham. Okay, godt. Nu ved vi, hvad vi skal. Ja. Overløb missilerne og pløk ham ned. Lige præcis. Brug missilerne til at pløk ham ned. Ah! Okay. Okay, det er mega svært at styre. Det var sådan her, man styrede det der med mine underbukser. Det lyder underligt, men du ved, hvad jeg mener. Ja. Så du har lidt erfaring. Au! Jeg er lidt, Du må ikke dø. Jeg er lidt... Kom her. Yes, sådan der. Er der flere efter os? Der er en efter mig i hvert fald. Ej, ikke dø. Nu må du endelig ikke dø. Okay, du er revet i sikkerhed nu. Det er fint. Sådan der. Hvor er han henne? Hvor han er der? Okay. Okay, der kommer en til missil. Nej, jeg skyder mig selv ned i jorden hele tiden. Det skal man lade være med. Jeg troede din, det var min. Jeg missede ham. Wow. Det er virkelig svært at styre. Kom her. Ej, den sprang ind, jeg nåede at ramme ham. Ej, jeg sprang ned i jorden hele tiden. Det skal du lade være med. Du skal huske, at når du trykker op, så rykker du nedad.
Ja. Okay. Nå ja. Okay, så jeg skal trykke ned i. Sådan. Eller springe i luften. Ja, ja, men nu fik jeg ham. Uh-oh. Hvad laver han? Jeg tror, jeg skal være lille nu og gå herind. Oh. Så må jeg se, hvad jeg skal gøre. Boom! Ja. Uh-oh. Åh oh, nej, nu er du inde i ham. Ad. Ej, stop. Ej. Du må ikke dø, du må ikke dø. Nej. Nøj. Okay, jeg fandt bare ud af, at der... Okay, godt. Ej, nu må du ikke dø igen. Jeg troede ikke, læseren nåede at komme. Der er nemlig laser herinde også. Okay. Så er der laser. Så skal det gå væk. Aha. Oh my god, hvorfor kommer jeg på at flyve der? Ikke dø, ikke dø, ikke dø. Jeg er virkelig dårlig til det her herinde. Jeg skal lige lære at kende, hvad han jeg skal. Han går efter mig, ham mand. Han rammer mig med et rumskib. Det er ikke fair. Ej, altså. Hvad er det her? Ej, jeg døde igen. Åh, dit ser svært ud. Det er mega svært. Nej. Okay. Okay. Wow, han er altså mega svær at styre herinde. Ej, det er så svært det her. Jeg dør sikkert lige om lidt. Sådan har jeg det også. Hele tiden, faktisk. Okay, jeg kan se hans hale. Jeg kan se hans hale. Jeg vil være her. Jeg vil være her. Nej, du dræber ham. Danger. Aha, Au, det er hans fod. Det var hans pedal. Aha, og igennem her. Aha. Jeg dør. Du må ikke dø. Du må ikke dø. Okay, jeg venter lige her, for der er laser. Vent der. Fordi vi ikke vil forblive døde. Au, nu døde jeg. Ikke dø. Okay, jeg er tilbage. Altså, der er snart ikke steder, jeg ikke kan være. Der er proppet overalt. Oh my god. Ej, jeg faldt ned! Nej, jeg dør! Nej! Løgn. Det er virkelig svært, det her. Det er virkelig, virkelig svært. Okay, nå, men jeg kom igennem. Åh, okay. Oh, god. Au, nu døde jeg. okay, I see. Hvis jeg gør mig lille. Lille? Kan jeg ikke, men... Go. Okay, jeg kommer igennem. Au. Wow. Ej, og nu skal jeg op her, hvor der ikke er strøm på, okay? Der er strøm nu. Der er ikke noget strøm. Strøm. Go. Det kunne jeg ikke. Han er så virkelig barsk. I will crush you. Jeg gjorde det. Ja, han er meget ond. Au, jeg faldt ned igen. Du må ikke dø! Okay. Nej, du må ikke dø nu. Okay, jeg bliver stående. Okay, sådan der. Jeg håber, det der det er den knappen, der dræber ham. Det håber jeg også. Der står eject, så det betyder, at vi ligesom fyrer ham ad. Ja. Ja, mand. Hvor er det vigtigt. Farvel, her abe. Drop til din planet igen. Det stjæler du bare lige hans rumskin. Ja, selvfølgelig gør det. Ja, for det ved du lige, hvordan man styrer. Ja. Jeg tog et kursus i går, så... Nå, okay. Ja. Hey! I found something! I think we can use it! Don't touch anything you shouldn't! Yeah, just trust me! Keep him in sight! Skal jeg... Så nu skal du styre, og jeg skal skyde, tror jeg. Havde vi ikke fjernet den? Nå, okay. Vent, hvad skal jeg? Du skal sørge for, at han kommer ind i min radar. Nå, du skyder, og jeg styrer. Ja. Hvor er han henne? Jeg har ingen idé. Ja, nej. Er jeg på vej tæt på? Nej, du er på vej væk fra ham. Du skal følge... Der er han. Der er han. Ej, hvor den her svært. Ja! Så er den der. Okay. Hvad laver han? Okay.
Okay, jeg skal skyde ham 2 gange til. Jeg er på vej tæt på. Jeg tror, du er på vej hen til mig. Han er lige derovre. Kan du ikke se ham? Der er han, ja. Så lad os få ham. Yes. Sådan der. Så har han sit skjold på. Og så skal... Ja. Så skal jeg lige den anden retning. Der er han. Kom her, baby. Kom her. Sådan der er han. Og boom! Ja, vi fik ham! Ja, sådan. Stakt. Var vi gode? Moon Baboon, how do we get back to Rose? I can't let you harm her. I'm her best friend. Hello, she hasn't played with you for years, okay? You've been monitoring her. Come on, just pay attention. Well, maybe we can help you become friends again. Huh? You think so? Yes. I can ask Rose to play with you again. But you have to help us get back to her. Okay. But you have to promise you won't make her cry. Yeah. We promise. Okay. Tell Rose that whatever happens, I'll always be her best friend. Aww. Det er helt sørgeligt. Ja. Oh, she's over there. Oh, Rose. Sweetie. Darling. This might look strange, but it's us! It's Mom and Dad! Rose! We need your help! Look! Kan hun ikke se os? Det tror jeg ikke. She can't see us! Sweetheart! We need to talk! We need your tears to break the spell! Darling! She can't even feel us! Oh, what are we gonna do? Wait, look. Did you just see that? Huh? We have the power to affect stuff around her to get her attention. Yes, that's perfect. Right. Let's destroy something Rose loves to make her cry. What? The elephant. Rose loves her elephant. It's her best friend. We destroy the elephant. We make Rose cry. Oh my God, May. That is a great idea. You cry a river? Yes! Boom! All right. Now we just gotta... Well, you just gotta get through her toys. Well, this would have been a lot easier if you'd tidied her room. Yeah, well, at least I didn't buy her a crazy space monkey that nearly got us killed. Oh, shut your clay face. Yeah. Oh, my nose is itching. Yeah, that's the dust. We must remember to clean under her bed. Yeah, noted. She has so many toys. Yeah, exactly. One less would be a good thing. Oh, she really loves that elephant, though. We have to buy a replacement later. Yeah, we'll just get her a replacement. Yeah, it's time for a new friend. Well, I actually thought she'd outgrown the elephant. She did, but lately she's gotten attached to it again. I don't know why. Okay, well, let's just find it. Spændende. Det bliver da spændende at se, om vi kan få fat i den her elefant bare med sin næste afsnit, og så om vi kan få Rose til græder, og vi så kan blive normale igen. Ja, yeah, oh my god. Det er god. Mega spændende. Ja, yeah, man. Så, næste afsnit kommer selvfølgelig til at være inde på Trendings kanal, så husk at hoppe derind og holde øje, for den kommer meget, meget snart. Men så er det egentlig bare ikke andet end at sige tusind tak, fordi I gør så med. Husk like, subscribe og så klokken til, så I får en notifikation hver gang jeg lægger en ny video op, og så ses vi bare i næste video. Hej hej! Hej hej!